Oh, hej YouTube. Vi laver os en kreativ world by. Ja. Ja, men hvis i kommentarer, så må I godt skrive, hvis I kan, hvordan man får monstre slået fra. Ja. Ja, på en du henter i, som I sikkert allerede ved, en I henter inde på Minecraft.net. Så let's play. Okay, hvordan kommer man af den her lortegris? Dø, din fede dyr. Ja. Nej. Vi starter med at lave Guds hus. Ja. Det er lige det. Det ved jeg ikke. Okay, nå. Ja. Jeg laver en ostehapse. Jeg laver mig en farm. Ej. Ja. Du bygger kirken. Den skal være voldsomt stor. Nej. Du kan bygge muren om den, så der ikke kommer dyr ind og alt det der. Og så kan du sørge for, at de ikke spawner der. Nej. I byen. Så du skal bygge en bymur. Så det bliver en borg i stedet for sådan en slags borg. Sådan en, som du har inde på din. Vi skal lige sige, at vi laver sådan en borg lige hurtigt. Jeg tror ikke, I vil se på at bygge sådan en, så så vi bygger den. Go! Og så blev vi så færdige med den. Og så skulle vi halvfærdig. Men vi tænkte, det har godt nok taget lang tid. Vi skulle lige have tænkt over det, så vi har nok brugt en time, sådan cirka, har vi ikke? Ja, så derfor skal jeg lige vise jer det, ikke? Se, er det ikke nice? Det er lige Frej, der byggede de der dispenser, så han sagde lige, hvor de var. Er det ikke rigtigt? Så ja, men hold lige ved, jeg skal lige okay. Hvad skal vi så bygge? Bygger vi videre? Eller jeg bygger inde i, og du bygger der. Regn får mig til at lægge. Men det er sådan lidt moderne bog. Det er
Se, snemand. Vi har snemænd som portvagter. De har godt nok brugt lang tid på det. Faktisk utroligt. Jeg skal bare lige her, hvor er det? Noget dejligt. Hvor er det melonkorn? Der var normal. Lige nu så er jeg sådan set sådan, at man kan få den her dispenser. Bare lige her lidt. Ja. Men så skal vi lige have snemændbeskytter. Sådan at der ikke er nogen, der kommer og tramper vores farm ned. Der. Melon. Skal vi have nogle. Det er godt nok vildt. Jeg har faktisk det. Den skal se ud. Men. Nå, der er allerede kommet zombier. Ja, det er en god idé. Og så begynder vi. Wow, se. Det var et tårn. Hey, det. Sådan, undskyld, jeg har lige sat min lyd til. Undskyld, jeg havde slattet lyden fra, men jeg håber stadig, I vil se med. Hey, er du færdig med den, så? Er du færdig med den? Jeg prøver at tænke dig om. Ja, muren. Vi blev ikke lige helt færdige med, hvad hedder nu? Jeg kan ikke tale i dag, men hvad hedder nu? Vores, det der, hvad er det nu det der? Nej, det kan du ikke huske, det vi lavede uden for borgen? Det der, ja, voldgrav. Det blev vi ikke lige helt færdig med. Fy for filen. Hvor er du fra? Hvor er? Jeg tror lige, jeg går ind i det.
Jeg tror, jeg sætter noget herlig musik til. Nej, der er ingen musik. Nå, det er fordi, der regner. Nå, ja. Creeper! Creeper! Der er creeper i vagtårnet. Ammunition. Aha! Diamondsværd. Til den. Brik. Haha, jeg dræbte dig, creeper. Hvad laver du? Hvorfor? Jeg kan hjælpe. Nej, ikke lige Minecraft. Der lægger jeg fucking meget. Hey! Så skal jeg skynde mig. Nej. Det her. Ja. Du skal sætte nogen. Vi er totalt mester til at bygge, er vi. Det tog godt nok også det meste af vores dag. Ja, her blev vi endelig færdige, hva'? Ja, færdig med det. Så er du frej. Okay, ja. Jeg har faktisk... Jeg står lige over det. Kan I ikke lige... Hallo, vi har evigt liv. Der er ingenting at være bange for. Nå. Ja. Det var alt for denne gang. Vi ses med Sepp og Frej. Vi ses i episode